Godt, gutter. Klar. Godt, den over dig, godt. Jeg smadrer så lød, Victor. Jeg siger til bagrummet. Jeg står bagrummet. Er klar til at giver? Er klar? Kører vi! Så er vi i gang. Hvad så lyd på? Ja, det er flot, Ribe. God start. Kom, vi løber rundt derinde, drenge. Løber rundt derinde. Kom igen, Simon. Kom igen, ven. Kom, vær klar på det hele, ikke? Kom. Op på. Simon er klar. Mathias på den lange. Værsgo, Simon. Kom til Victor, ja, spiller vi igen. Bare i gang med at spille, Simon, op! Kom op! Godt! Simon og Valde, hvis I presser, så presser vi igennem. Ikke også? Så er vi der. Så skal vi ikke stå sådan her. Så er det helt op. Ja, Simon bare på. Mathias klar på lange. Så spiller jeg målet. Rolig. Ikke for det. Der. Mere til. Kom igen. Kom, klar. Stille og roligt. Aftaler. Sådan, flot stået. Victor med. Victor, tag! Janne ind! Victor, tager! Janne, kom ind! Victor, bare på mål! Bare på mål, Victor! Ja, sådan! Nemlig, Victor! Godt, Simon! Godt! Kom, videre, Ribe! Stå på det! Kom, Simon, bare op! Nej, Victor! Simon, bare med ind i det. Kom med, Simon. Ja, godt presset, Ribe. Kom, få lige vejret. Skal vi lave indkast? Du må gøre begge dele faktisk, ven. Du må gerne lægge den også. Det er helt, hvor du gerne. Du må gerne drible. Valg helt op på ham. De er klar. Værsgo, Bogdan. Kom, vi skal med. Sådan. Ud. Victor med frem. Bogdan med frem. Kom igen, bare tag den til dig. Flot spillet. Er du klar på den? Kom ind. Kom, bare snak til ham og sige, at han er alene, drenge.
Der, op, op! Oh. Ja, Victor! Fint, hvis I giver så meget plads, så skyder du bare, ven. Værsgo, Simon. Kom herop og hjælp ham, kom herop! Simon! Er klar? Kom, hjælp ham! Simon Valde, find områderne! Kom, løb for ham! Flot spillet, Ribe! Flot spillet, kom igen, Bogdan! Simon dribler, ikke? Vi kører. Vær opmærksom, Simon. Pas på bagved. Kom med ham! Kom med, Simon. Flot spillet, Bogdan. Rolig. Du selv rolig. Løb fri for ham! Løb fri! Kom, vær klar ham. Fuck den her over. Godt, Ribe! Flot, drenge! Bliv ved! Kom med ham! Kom, drenge! Løb de rigtige steder, ikke? Løb fri for hinanden, løb de rigtige steder! Victor, pas på, at de ikke laver lang, hva'? Bare lige så vi er opmærksom på den. Der. Kig. Simon. Mathias, snak derinde! Simon, løb! Ja, Valde, kom! Angriber, kom, ind og afslut, hurtigt, kom. Godt, Valde, kom, lige få noget vand. Kom, Brink, du presser. Godt, Valde, få noget vand. Rolig. Rolig! Kom, støtte, Simon, støtte! Takkel! Okay, få lige vejret, så find jeres pladser. Få vejret, find jeres pladser. Simon, bring væk fra hinanden, Kom, Brink! Du ved, Brink, kom!
Skyd, Bobby! Skyd nu! Ja. Det er der. Godt, roligt. Det gør Victor. Victor. Kom så, Victor! Roligt. Prøv vejret, Victor. Roligt. Victor, kom så! Godt, Victor. Ribe på plads igen. Godt, Victor. Godt. Victor. Andreas på den lange. Indtil Mathias. Mathias skyder målet, når de har den. Så hvis de spiller langt, så er der noget. Ikke? Kom, nu skal vi ikke spille ind i midten hele tiden. Kom! Råb, Simon. Godt, bare med det. Godt. Roligt, følg i vejret. Fint. Få vejret. Kom. Vi skifter lige lidt. Ja, vi kommer til at skifte lidt. Enkelt og kant. Kom, vi løber rundt derinde, drenge. Så er det hjem, Ribe. Spring, tackle. Godt, Mathias. Godt, Mathias. Kom. Spring herud, ud af dæk. Du skal ikke stå i det felt, ud af dæk i. Stor, Victor. Godt, Ribe. Bare med ind i Simon. Løb fri, Simon. Med, Simon. Godt spillet. Simon, kom tur. Godt, kom med, ven. Godt, kom med. Få noget vand. Ikke op. Kig på den. Og spiller den bare. Spring blander i det. Godt, det der. Spring, du skal fremad. Du står ingemandsland. Kom fremad, ven. Der. Og så lukker vi. Afsted. Kom igen, ideen er god ellers. Kom, vi skal ikke... Hey, kom! Ind i banen. Ind i banen. Ind i banen. Godt, Victor. Ryk! Ja, Victor. Rigtig Milo. Kan godt, Victor. Du står stille. Kom. Det er godt spillet, Ribe! Godt spillet, drenge! Kom, få lige vejret så. Ja. Blå her, Esbjerg. Kom blå.
Valle klar på dribling. Valle klar. Der er sko, Bogdan. Løb for ham, Pring! Godt. Valle er Pring! Væk fra ham hele tiden, ikke også? Vi må ikke stå og kigge. Væk fra ham, gutter. Væk fra ham. Ikke også? Klar, Mathias klar på den lange, Mathias. Godt, Pring! Flot, Pring! Så lukker vi. På plads, rolig, Valle, rolig. Pring er der. Fordel dem imellem jer, Ribe, fordel dem imellem jer. Rolig, lyd på. Kom Ribe, vis jer. Kom igen. Det var godt hernede, Victor. Kom videre. Det er klar igen. Vis jer! De løber for lidt, drenge. Flot spillet, Bogdan. Vi skal løbe noget mere deroppe, drenge. Ikke op? Victor. Mathias. Kom igen. Kom, vis jer. Pring, Valle, vis jer. Værsgo, Pring. Ja, kom igen. Det er fint nok. Du skal på plads. Kom, luk Pring. Ja, Valle. Godt. Løb for Pring. Løb! Kom igen! Jeg får en lang Valle, lang Valle! Godt, Mathias! Ryk! Løb på Bogdan! Godt spillet. Godt komme ud der, Mathias. Spil op! Ja, det er fint. Det er ikke op. Ja. Valte, pas på, at de ikke spiller ind om, hvis Victor løber frem, ikke også? Ikke også? Pas på, at de ikke spiller ind om os. Godt, kom ud, Mathias. Kom, er klar igen. Hele tiden er klar på den lange, ikke også? Kom! Valle, så er det dig, der følger. Ja, bare op, Victor. Valle er der. Pring, du skal med! Pring, du skal med, hvis du spiller 1-2, ikke godt, ven? Kom, vis os! Og så Mathias med ellers. Og Pring er der! Pring! Valle fremad! Værsgo, Pring. Så. Flot, Pring! Oj, Victor. Flot, Victor. Flot, Pring.
Ring. Flot skud, ven. Ja, kom, vi løber rundt igen, gutter. Vi løber rundt igen. Den ligger godt. Så er vi ikke klar. Så er du klar igen. Vente, Christian. Yes, så sted. Og Lisa. Mathias, så kom. Nå, nej. På den spring. Ja. Kom, afsted. Fuck den. Kom igen, ind i banen. Vi skynder dig ind, jo, de er masser derinde. Prøv til hende. Mathias, hænder. Kom! Videre, Ribe! Vi sejler lidt. Vi skal lige klar igen nu, ikke også? Det skal vi gøre bedre, drenge. Kom! Kom, Ring. Det er en noget ind. Ring, kom nu. Kom, råb på den, hvis I er fri! Op igen. Ja, Victor, prøv lige at komme en tur. Bogdan, du går lige ned og forsvarer. Kom lige, du har lov til at spille frem. Ribe, kom. Godt spil, det er. Kom, Ribe, fremad. Der er ikke frit, kom her. Kom! Ud! Mathias! Hey! Ribe! Kom nu! Godt taget, Mathias. Tæt på, Ribe, tæt på. Start ude, gutter. Start bagved. Ja, spring er der. Janne dækker. Bogdan, du forsvarer. Du bærer. Bogdan bærer, så. Pas på, vi kommer for langt frem til bæreste. Godt spillet! Godt spring! Løb rundt, Simon! Ja, helt okay. Kom, vi løber rundt igen.
Alicia! Flot, det der, Pring! Og tur point, mega godt. Kom på plads. Og på, Valle. Mathias. Godt, drenge. Ryk. Godt lavet, Pring. Hjælp ham. Flot, Ribe. Ud. Ud, Simon, ud! Godt. Point kom. Valde på toppen. Bogdan, højre side. Simon herovre, venstre side. Godt spillet, Sving. Kom, roligt. Vi skal lige tilbage, Mathias. Lige som forræder. Kom, Valde op og udfordre. Du bare spiller der. Afsted, Valde, væk! Kom, skyd på! Vend på Valle! Kom bare! Du hurtigere! Ja, flot Valle ellers! Flot Valle! Det er helt okay. Vi er så langt inde, så må der gerne skydes. Det er godt, vi hører ikke dribble ind over stregen, drenge. Kom. Pas på den lange. Valde, du skal dybt, Simon. Bliv, Simon, bliv. Du møder bare, Victor. Victor møder bare. Kom det, Muki. Kom, Simon. Harder! Kom, Victor! Tilbage! Simon tilbage. Sig undskyld, og så tilbage, godt drenge. Tilbage, Valde! Du styr på den, Valde. Simon tæt på, Valde tæt på. Victor, kig!
spillet! Kom igen! Kom igen! Godt kørt, det var godt, Dan! Klar igen, drenge herinde. Godt, Ribe klar! Vi kører masser af lyd! Masser af lyd, Ribe! Vil jeg starte hans støvler, eller er det okay? Skal du starte støvler? Ja, det er stærkt. Vel her, vel her. Kig på den, Magda, kig på den. Godt, klar igen. Kom, Valle, klar derop. Kom, Johan. Christian, vi skal bare have på kant og spiller Johans kant. Se, vi kommer ind i midten. Nej, var klar. Nej, de var klar dernede. Godt i det. Vis jer, Ribe, vis jer! Vis os, Ribe! Vis jer! Kom. Løb, Valle, væk, Valle. Valle, væk fra ham! Kom, Victor! Victor! Kom, rolig, rolig! Så, hey, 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 hey! Så lukker vi. Ja, på plads hurtigt. Bringer I klar igen? Rolig, Valle, rolig, rolig! Løb rundt derinde, Simon, Victor. Godt presset, Simon. Kom, du skal bare med, mand. Pas på den lange bold. Kom, Valle selv. Godt, Valle. Okay. Op igen, op igen. Oj.
Godt kørt, Bogdan. Flot kørt, Bogdan. Victor, lidt væk. Så får bold. Ja, Ribe. Flot, Ribe. Flot. Godt. Bogdan, vi spiller lige 2 ned bagved. Valde herud. Nej, Simon er med. Jo, bliv herude. Med 2 hernede. Victor, Bogdan, få styr på det lige. Godt. Vi spiller lige med 2 lige for at prøve. Kom. Han kommer. Ud af Victor, Victor. Victor med. God bold. Ind igen. Godt, Victor. Kom, spiller vi igen. Rolig. Flot. Er du klar? Kom, vi spiller lige med 2 forsvar lige for at få været her. Så vi spiller med dig på... Ud til dommeren, Victor. Jo, fri. Flot. Godt. Valle, kom i en tur. Få med. Kom. Nej, bare herovre. I den her side. Det er fint. Godt, Valle. Få lige herovre. Ja, det kan. Godt. Følg ham, Victor. Kom, lyd på, Bogdan og Victor dernede. Få noget der i der. Victor, hvem har du? Masser af lyd, Ribe. Masser af lyd. Imellem Simon og målet, Mathias. Simon! Imellem Mathias og målet, ikke op? Imellem Mathias og målet. Kom igen. Mathias. Det er der målmand. Det er der står dernede. Ikke op? Mathias. Lyd på. Det er der skal styre dernede. Kom videre, Ribe. Videre, drenge. Victor! Rolig! Lad være at stå mod hinanden. Kom igen. Kom. Målsvar. Ja, kom. Ja, det ryger ud, ja, det ved jeg. Kom. Imellem Mathias og målet, når de har noget dødbold, ikke? Det har vi snakket om. Yes, lad os så på den. Simon, ryk på. Victor, ryk! Godt. Simon og Victor, få styr på siden derovre. Hvis I løber frem, I må ikke begge to løbe frem. Ikke op? Drenge, der er 2 mand der. Spring klar for. Godt, Bogdan. En møder. Du kan nå den. Tilbage, kom tilbage. Rive, lyd på derinde, ikke op? Lyd på. Vent, med ham. Kom, Victor. Den går. Klar, lige med det, igen. Den skal ud. Kom, bring, bagved dig, ven. Godt lige vinkel, så. Ja, den var ikke ud, den var okay. Ja, jeg skal nok vinke. Ja, det er helt okay. Kom med ham, spring. Oj. 3-2. Nej. Det er godt. Hvor kan give den fuld smadre? Rolig. Ind til målet mere.
Victor, mål! Kom den hjem! Flot spillet, point! Flot spillet, point! Flot spillet! Simon, kom tur! Kom. Så lige vejret igen. Godt, Simon. Få noget vand, så skifter vi ned igen. Kom, Brink er der. Kom, Brink, du skal med ham. Godt, løbet tilbage. Klar igen. Kom, vi står i samme tid. Nå, det kommer. Godt taget ned, point. Videre på ham! Flot point! Super flot point! Kom igen. Tilbage. På plads, drenge. Kom lyd på Ribæk, og Bogdan, det er to forsvar, kom. Du tager, spring. Valle, pas på i ryggen af dig, dog. Victor herud. Imellem Mathias og Morten. Okay. Tæt på ham. Victor. Pluter. Han driver Victor. Godt, Victor. Godt, Victor. Melde bag dig. Du er fri for ham! God tur, ikke, Victor? Drenge, husk at løbe fri for ham, der har bolden, gutter! Husk at løbe fri for ham, der har bolden! Ikke? Løb fri for ham, der har den! Husk at følge med ham, Victor, ja? Spring selv, han er selv spring. Valde i ryggen af dig, Valde i ryggen af dig. Spring, kom! Ud, Victor! Godt, Victor. Rolig! Kom, Boogie! Bare løb, mod mål! Kom så, Boogie! Kom lidt! Op igen! Ud! Ud! Hey! Ud af det felt, drenge! Ud af det felt! Kom så, Victor! Kom! Skal da gerne dække det nu? Kom. Op, Mathias! Ja, vent. Find en hver! Rigtig side, Victor, ja. Løb fri for ham, der er en ribe! Kom, spring med i det! Ja, Ribe! Flot! I to derovre! Forsvar! Victor! Forsvar som Simon! Flot, kom med. Flot, angreb!
Godt angreb, drenge. Rolig. Spring rolig. Valle, ryk dig. Victor, ryk dig. Det er sådan en fedt træk. Rolig. Lige der, Victor. Vi har ham nede venstre. Spring med det. Victor, med. Hvad med dig? Selv, Victor. Godt. Spring! Rolig, ikke for højt. Spring rolig. Tilbage. Vi bliver presset for langt. Kom, ikke så. Stille og roligt. Ikke for tidligt. Nej. Bliv. Ikke for tidligt. Så møder vi. En af jer. Så møder vi. Victor, bliv inde. Valle, bliv herinde. Valle, bliv. Victor er dig selv. Rolig, Victor. Rolig. Bliv ved ham. Victor, bliv ved ham. Mød ham. Godt, Victor! Afsted, Victor. Simon, klar? Bogdan, er du klar lige om lidt? Ja, jeg tager nu. Ryk! Flot spillet, Ribe! Flot spillet, drenge! Godt spillet, drenge! Ja, det er fint, Simon. Flot spillet, drenge! Jo. Mathias, super godt. Fortsæt nogle masser af lyd på, ikke? Godt, Simon! Godt, Simon. Valle, bliv ved. Kontur. Sæt Simon. Kom med. Flot, Simon. Ja, blå. Vent lige. Vent lige. Få lige styr på dem. Kom på, Victor, ja. Valle, kom så. Victor er forsvaret. Og så? Kom, så bruger du lidt. Godt, bare roligt. Bare afsted. Nej, Victor. Væk fra ham, væk fra ham! Godt, bring! Simon! Flot tur! Flot! Hvor lang tid er jeg tilbage? 12 minutter. Når jeg kommer ind. Ja. Tilbage igen, kom. Flot tur, Simon. Kom. Nemlig, bring, du har en bagved dig, Du har ham, rolig. Simon og Victor er derinde. Kom på ham. Ind bagved Bogdan. Kom, Victor. Godt, der Simon og Victor. Christian og Theo. Isak. Kom, Victor, så venter du. Rolig. Victor, Bogdan, vi får bag dig, ikke?
Kom ud af felt! Victor, ud af det felt! På plads! Rolig! Ikke rolig point! Rolig! Hvis I presser på, så skal vi over, så vi under sig. Kom, Buggy! Skyd, Buggy! Godt! Victor er der! Godt spillet af dig. Kom, Simon! Ja, selvfølgelig Simon. På plads igen. Jeg har den, Christian. Jeg har den. Ui, først frem. Hey, kom nu med den! Kom nu med den! Kig op! Kom den! Godt Kom, spillet, Buggy! Fuld fart! Kom så, Buggy! Godt spillet, point. Godt spillet, point. Godt, kom med, Bogdan. Victor, kom lige ud til mig lige en tur. Bogdan, du går ned i forsvar med Simon. Ja, højre. Brink, du spiller venstre derovre. Du får lige der, så er du klar lige til det her. Godt spillet, Victor. Godt spillet. Skifter lige igen. Balle bag dig. Kom, Simon er der. Godt, Bogdan! God idé, eller Simon. God idé, ven. Kom, lyd på! Lyd på! Kom, og så Simon med bare, hvor I andre følger med. Valget, du følger med. Kom med! Op igen! Vind den, Theo, vind den! Kom, Victor! Ja! Det er godt, Ribe! Kom on, det gutter! Victor, eller Brink. Kom lige tur. Ud og forbad for mig. Kom lige. Jo. Kom en efter. Godt sparket ind, Valde. Kom lige ud og forbad den. Så er du endelig om lidt igen. To forsvar dernede. Godt, lad du ikke forsvar mere, vel? Kom. Victor, du forsvar. Victor forsvar. Bogdan opad. Bogdan opad. Victor og styrer den sammen med. Victor, kald! Ja, helt okay. Ja. Det er vi. Jeg kigger lige på den. Kom den ned. Klar lige om lidt igen. 7. Lige om lidt er du ind igen, ikke? Prøv at den. Bare ind i banen og luk. Stille og roligt, ikke løs tidligt. Mathias, jeg skal høre dig derinde. Godt, Mathias! Han er med ind midt over, Valde! Sådan, Ribe! Stærk, drenge! Fornøjelse, Ribe! Godt. Valde, Bogdan. Ikke for tidligt, så de kommer i undertal. Ikke for tidligt, så de kommer i undertal. Ikke? Bare afvent lidt.
Kom, mere lyd, Ribe, kom. Masser af lyd. Kom, vi fordeler dem imellem os. Det kom Valle. Ja, en møder. Ind af Victor. En møder. Ja, fint. Så roligt, få plads igen. Mathias, jeg skal høre dig. Valle dig ned der. Simon bagved. Han bagved dig. Og Valle. Rolig, Simon. Ja, Victor. Bare ind i banen. Hvis de løber frem, så løber du bare ind i banen. Det er godt. Kom, Victor. Stille og roligt. Victor, du prøver. Kom, Simon, bare op mod målmanden. Op mod målmanden. Victor, du prøver. Hold den ned, gør Victor. Valle fremad. Ja, kom igen. Bringer du klar igen, ven? Kom, stille og roligt. Ikke for tidligt, Bogdan. Ikke for tidligt. Sådan. Så snakker vi. Stille og roligt, vi skal lige på plads. Og rolig, Victor. Ja. Så er vi klar igen. Kom nedad. Lige hernede, Simon. Valle. Ja, ind ad banen. Simon ud her. Vi skal have noget plads. Kom bevægelsen. Kom, Simon. Kom ned, Simon. God Fint. bold, det han siger. God bold. Bliv der. Simon, bliv der. Værsgo, Bogdan. Oj. Nå, Simon bag dig. Godt. Bliv ved. Kom, Victor. Så er det færdigt. Godt, Ribe. Rolig. Kom. De har hernede, Valle. Det er rigtigt. Du møder os stille og roligt. Valle, du møder. Godt, kom bag. Ja, helt okay, Victor. Så får vi lige været Ribe. Helt okay, ven. Rigtig side, drenge. Simon. Kom. Imellem Mathias og målet. Nemlig der. Godt mål. Der er 6-3, ikke? Det var 6-3, ja. Der er 6-3. Kom videre, det er et flot mål. Videre, Ribe. Kom. Kom så, Valde. Kom ind. Mathias. Fint. Godt, Bogdan. Mathias. Godt spillet. Valle er der, ja. Ind af Victor. Kom, bliv på den. Så er der en af møderne, når han kommer op her. Ja! Ribe! Sådan, gutter! Flot, gutter! Bringer klar. Stille og roligt. Fordel dem. Og når han kommer ned, så er der en, der møder. Valle tilbage. Ja! Valle.
Hvad skal du ud? Ja, Valde, ned forsvaret. Nej, sammen med Victor. Der er Victor i forsvaret. Kom, Valde. Kom, nu lukker vi af hernede. Dybde! Kom igen. Du tager den bare bring. Kom. Ind i vandet. Vi lukker af hernede. Valde, vi lukker af nu. Bare efter ham, bring. Victor! Godt, Victor. Vi kører. Godt spillet, drenge. Godt spillet. Tak for kamp.